Velkommen til Bryllupsperlen, første afsnit. Jeg er Katlin Staugaard, din vært. Det skal være sjovt at holde bryllup. Whoopie! Nej, men helt ærligt. Det er vigtigt at planlægge det rigtigt, så man ikke bliver stresset, fordi stresset bliver man, fordi man er usikkert. Men hvis man ved om tingene, og hvis man lytter til folk, de ved noget, for eksempel mig, så kan man slet ikke blive stresset. Så, min mand og mig, vi bliver gift 10 måneder siden. Det var i september 2006, og det var sådan en fin dag. Og nu, ja, vi er selvfølgelig helt forelskede hinanden. Det var vi før, og kærligheden, den vokser og blomster, og det er så dejligt. Og derfor er vi så vildt med bryllup. Og så er vi om 5 dage en anden bryllup. Der skal nemlig min svigerinde giftes med min kommende svoger. Vi elsker bryllup, og vi vil gerne hjælpe andre med det, hvad vi har oplevet. Og der er så mange ting, man kan sige om brylluppet. Og nu har vi bare lyst at gå online og fortælle. Nej. Online? Hvorfor griner han? Gør man ikke online? Ikke har jeg. Ikke så har jeg været. Ja. Indholdet af den her podcast, det bliver alt omkring bryllup. Vi snakker altså planlægning. Hvad skal man huske? Hvad skal man tænke over? Hvad er vigtigt? Hvad er ikke så vigtigt? Hvad skal man købe? Hvad skal man ikke købe? Der er så mange ting omkring bryllup. Og der er virkelig så mange ting, hvor man kan blive stresset. Og det skal man altså ikke. Så den her podcast, det handler alt om at ikke blive stresset før bryllup. Tak fordi du så den her afsnit, første afsnit af Bryllupsperlen. Hvis du har noget billede, eller video, eller kommentar, eller noget spørgsmål, så skriv til mig til den her e-mail. Jeg er glad at høre fra dig, og det skal være sjovt at holde bryllup. Tak for i dag.